Søgetabben. Når man klikker på den, har man mulighed for at finde opgaver, man gerne vil hjælpe andre med. Det er altså den her tab hernede. Det første, der sker, når du klikker på tabben for første gang, er, at den fortæller dig, at Samspil.dk gerne vil bruge din position, om du vil tillade dette. Den vil altså gerne vide, hvor du befinder dig henne lige nu. Jeg giver den lov til det, fortæller den min position. Det betyder, at når jeg trykker søg opgave, har appen mulighed for at se, hvor jeg befinder mig henne, som den her røde prik viser. Lige nu er jeg altså på Østerbro i Indre By. Derudover så kan du bruge søgetabben til at finde lige præcis den type opgave, som du gerne vil hjælpe med. Du kan f.eks. vælge, hvor langt væk opgaven må være fra, hvor du befinder dig. Du kan vælge, hvornår den skal finde sted. Skal du finde en opgave, der foregår de næste 8 timer, eller inden for de næste 8 dage, eller bare en opgave på et eller andet tidspunkt. Du kan også vælge, hvilken type opgave det skal være. Er du god til IT? Er du god til at hjælpe andre folk med problemer med computer og mobiltelefoner? Eller er du mere til håndværksopgaver? Kunne du måske hjælpe nogen med at få boret nogle huller i væggen, eller sætte billeder op? Eller samtale. Er du god til at tale med andre mennesker? Kunne du måske tale med nogen, som følte sig lidt ensom, eller havde en dårlig dag, og bare gerne ville have nogen at tale med? Har du en bil, så kan du måske hjælpe nogen ved at give dem et lift til arbejde, eller hjælpe dem med at få det møbel hjem fra IKEA, som de gerne vil have længe. Eller måske kan du hjælpe nogen med at bære en besværlig reol ned ad en trappe, noget som de ikke kan klare alene. Eller undervisning. Er du rigtig god til et eller andet, så kan du lære det til nogle andre. Det kan være, at du er rigtig god til at danse, eller måske er du god til at synge, måske er du god til matematik. Det kan være hvad som helst. Hvad end du er god til, så nogle andre har brug for hjælp til, så hjælp dem med det. Det vil de være glade for. Andet. Den her kategori dækker alt det, som de andre kategorier ikke dækker. Så kig her. Der kan være nogle spændende ting. Vi vælger en af kategorierne, og så prøver vi at søge igen. Udover at kunne se opgaven på kortet og din position, får du også vist de opgaver, der bliver fundet som en liste. Du kan se, der er fundet en opgave. Du kan se, hvornår den skal udføres. Du kan se adressen, den befinder sig på, altså Østerbrogade. Herover til højre kan du se, at der i det grønne rundfelt kan du se, at der er en person, der er tilbudt sin hjælp. Derudover kan du se typen af opgaven, altså samtale, og du kan se titlen. Og hvis du klikker på den her, kommer du ind på opgaven. Du kan altid klikke tilbage igen for at komme tilbage til søgningen. Hvis du har brug for hjælp til den her tab, klikker du på infotegnet. Så åbner der et vindue, hvor du kan se lidt mere om, hvordan man bruger tabben.